Jeg vil nu fortælle om atomets opbygning. Et atom består af elementarpartikler. Der er 3 elementarpartikler. Første er en proton. En proton kan tegnes som en ring med et plus indeni. Det er fordi, at protonen er positivt ladet. Den næste elementarpartikel er en elektron. En elektron kan tegnes som et E med et minus ovenover. Det er fordi elektronen er negativt ladet. De er hinandens modsætninger. Og den sidste, det er en neutron. En neutron kan tegnes som en ring, der er fyldt ud, eller eventuelt som en ring med et N indeni. Det må man selv om. Hvis man lægger en proton og en neutron sammen, eller slår dem sammen, så vil det danne en neutron. Det kan man opstille med en lille ligning. Altså en proton plus en elektron giver en neutron. En proton, den vejer 1 unit. Man skriver det som unit, det er engelsk enhed, men vi forkorter det bare til 1 U. Så betyder det, at det vejer 1 unit. Tilsvarende vejer en neutron også 1 unit. Elektronen derimod er lidt anderledes, for den vejer ikke rigtig noget, vi i hvert fald tæller med. Den vejer en 2000 del unit. Det er så let, så det regner man ikke med, når vi skal beregne på det periodiske system og elektroner. 1 unit, det er et utroligt lille tal. Og hvis vi tager det i gram, så vil det svare til det her tal. Altså 1,7 gange 10 i minus 24. Det er et utroligt lille tal. Skulle vi opskrive tallet, så skulle vi skrive et tal, der ser nogenlunde sådan her ud. Skal vi lige have en størrelse, der passer lidt. Det vil svare til 3, 6, 9, 12, 18, 24, 1,7 gram. Det er altså en meget lille vægt, som vi ikke kan veje på en almindelig vægt. Der skal vi ned i atomvægtskalaen. Så atomer vejer ikke særlig meget i forhold til de vægte, vi kender til. Protoner og neutroner, de befinder sig inde i kernen af atomer. Her ser vi et eksempel på et atom. Det er atom nummer 2. Det også hedder helium, som er en gas. Man kan se herinde i kernen, der befinder der sig protonerne og neutronerne, og udenom, ligesom i en skal, befinder elektronerne sig. Der kan være flere skaller, men mere om det senere. Man kan sammenligne atomets opbygning med en frugt. Inden i frugten befinder sig kernerne, og udenom, der befinder sig en skal, eller skallerne. Så videre med det.